Vil du så have min at udstikke på om lidt? Ja, nej, jeg vil gerne udstikke på min. Det er godt. Man skal have mel på kinderne, når man bager, skal. Skal man have mel, når man bager? Ja, skal man have mel på kinderne, så du har, som en rigtig bager. Om på mors hånd. Tryk. Skal vende den om. Skal jeg sætte den skarpe side dernede? No. Skal jeg lægge den lige midt i hjertet? Boom. Jeg så tror, at bedste bliver gave for alle kagevogne, for alle damerne. Så kan mor tænde ovnen. Hvad siger du til det? Det ser godt. Den smager godt, den dej der. Ja. Nej, det bliver med at grine af mig. Kan du? Ja, det kan jeg bære for. Du er så hubo. Så skubber jeg dig på stolen. Er du klar? Fut. Hvad skal jeg her? Så kan du se her. Hvis du så holder her. Au. Den er ikke varm. Jeg vil ikke gøre det. Den er ikke varm. Se, han er helt, det er helt derovre. Er han vågnet? Ja. Er han vågnet, lillebror? Ja, se. Hej, Gat. Hej, Muffin. Er du vågnet? Hej, Muffin. Prøv lige at se her, hvor flotte de blev. Må jeg smage wow. Med dem? Ja, de skal lige køle ned. Ja. Den er faktisk ret flot i farven, ikke? Ja. Sådan en grøn farve kan jeg godt lide. Ja. Prøv at se mor, hun er helt koncentreret. Au. Så, hvor er du, Hugo? Så kan mor, så skal vi finde et glas til dem, ikke? Så står der glædelig jul til morfar og bedste Lis. Også til missekatterne. Ja, også til missekatterne. Er du glad for glasset, Carla? Jo. Jeg synes, det blev rigtig fint. Og med det, så tror jeg bare, vi vil ønske alle en rigtig, rigtig glædelig jul. Ja.